Jeg kiggede sådan lidt rundt på Aarhus Universitets hjemmeside og Aalborg Universitet og sådan noget, og så støttede jeg faktisk på den her uddannelse i informationsvidenskab. Og så tænkte jeg, at det lød da faktisk helt vildt spændende, og det var slet ikke noget, jeg sådan havde hørt om før, at man kunne læse. Men jeg synes bare, det gav super god mening og lød virkelig relevant i den tid, vi lever i. Ligesom kigge på sådan, altså det menneskelige aspekt ved IT. Jeg valgte informationsvidenskab, fordi jeg synes, det var en god uddannelse, som der ikke gav et endegyldigt svar på, hvad jeg skulle blive. Det er sådan en god, et godt samspil imellem IT og så hvordan man faktisk implementerer det i en virksomhed. Informationsvidenskab er en uddannelse, som handler om IT og samfund. På informationsvidenskab der lærer du en masse om, hvordan mennesker og informationsteknologi spiller sammen. I dag er der IT i alting. Det er alle vegne. Der er data, der er digitalisering. Det påvirker vores samfund på ufattelig mange måder. Og derfor så er det enormt vigtigt at tage del i den udvikling og blive en, der kan være med til at forme og skabe en fremtid, hvor vi bruger teknologier på de rigtige måder, på de bedste måder. Jeg synes også, at informationsvidenskab er et meget, meget socialt studie. Og det er alle dem, der læser der, det er altså meget forskellige mennesker, som kommer altså med alle mulige forskellige baggrunde og læser på uddannelsen og har meget forskellige interesser inden for informationsvidenskab. Jeg føler godt, at jeg kan bruge min uddannelse allerede nu, og jeg er jo egentlig kun på andet semester. Men man får simpelthen så meget viden, og man får så meget sådan gå på mod os, at ja, vi har jo været ude i en virksomhed også og været ude og undersøge, hvad de gør og hvad vi kan være med til at optimere for dem. Hvis du er interesseret i samspillet mellem IT og mennesker og om hvordan IT digitalisering påvirker og forandrer vores samfund, hvis du er interesseret i at lave innovation, hvis du er interesseret i at lave ting med andre mennesker, hvor du former en given organisation, en måde at arbejde på ved hjælp af og med informationsteknologi, så er informationsvidenskab et studie for dig.